I mean in. Oh! Det var ikke noget. Alle jer skal vaske hans støvler. Alle de andre, de skal vaske. Så kan I selv vælge, hvordan de gør det. Med jeres tandbørster. Oj! Kan vi så ikke lige have en trøjeoffermance? Små med store. De kan, små, de kan gå derned og skrue på deres. Nej, nu skal vi prøve igen.